Hvad sker der, når du kører din gamle Alfa Romeo, kører 80 km/t på landevejen og trækker håndbremsen? Hvad sker der så? Jeg vil ikke anbefale nogen at gøre det, men hvad sker der egentlig, når man gør det på en elektronisk håndbremse? Det vi skal finde ud af. Er det dramatisk? Her kommer ugens vigtigste nyhed, /eksperiment fra Danmarks største single brand Ford-forhandler, Stellantis Automobiler. Er biler blevet mere kedelige? Var biler sjovere for 5-6 år siden, end de er nu? Er der for meget gejl, elektronik, små knapper, der skulle gøre vores hverdag nemmere, men som i virkeligheden har gjort vores hverdag kedeligere? Prøv at tænke over det. Prøv at tænke på, hvis livet blev kedeligere, bare fordi at vi havde teknologi. Det undersøger vi. Og hvorfor undersøger vi det? Det er fordi, at lige nu, der sidder vi i den nye Ford Focus ST-Line. Og når jeg siger vi, så siger jeg, fordi I ser jo med, så vi sidder her jo. Vi sidder i den her nye ST-Line, fordi at den nye Ford Focus kun fås nu med det, man kalder elektronisk håndbremse eller elektronisk parkeringsbremse. Hvad man nu gerne vil. Det vil sige, at den gamle, som man hæv i, som man havde det sjov i, det var gode tider. Sådan er det ikke mere. Vi husker alle sammen situationen, hvor ens far eller mor spørger, kan du ikke lige hente din lillebror på stationen, eller kan du ikke lige gå ned og hente noget mælk? Og så jo, det skal jeg nok, det er mig, jeg gør det nu. Så får man nøglen, og det første man gør, hvad med håndbremsevendinger? Kan man det mere? Fordi den nye Focus, og den nye S-Max, og den nye Edge, og den nye Kuga, og den nye Mondeo, de har alle sammen fået det her knap-ting. Hvad med håndbremsevendinger? Hvad sker der der? Kan man det mere? Finder vi lige ud af. Og hvis I ikke ved, jeg tager min solbriller ind, det handler om øjenkontakt. Og hvis I ikke ved, hvad det handler om, og hvad jeg snakker om, så er det den her. Prøv at se her. Det er den her lille skiderik. Så det er jo ikke fordi, at det har gjort livet mere kompliceret, men fordi livet er nemmere, er det så lidt pludselig sjovere? Tror jeg ikke. Men det den gør, det er sådan set bare, at parkeringsbranchen sidder hernede. Så kan du sørge for, at den slet ikke virker overhovedet, du selv skal aktivere den manuelt. Men hvis du gerne vil have, at tingene selv bevæger sig, der hvor du gerne vil have, den skal bevæge sig, så kan du slå den her fra, og så vil den så selv sætte til, når du holder på en bakke for eksempel, eller hvis du parkerer, eller hvis du slukker bilen, eller whatever. Så slår den altid til. Men trækker du i den nu, så kan I se, håndbremse er aktiveret. OK. Og det smarte er så, at hvis du i din vildskab over at skulle hjem fra arbejde, kører uden at huske at trykke på den, så vil den være lidt modvillig i starten, og så vil den give slip. Det er en hjælp, men hvad sker der? Og det er hele omdrejningspointen for det her. Hvad sker der, hvis du trækker håndbremsen på din gamle Ford Sierra for eksempel? Hvad sker der, når du kører din gamle Alfa Romeo, kører 80 km/t på landevejen og trækker håndbremsen? Hvad sker der så? Jeg vil ikke anbefale nogen at gøre det, fordi så ødelægger man sin bil, og man blokerer baghjulene. Men hvad sker der egentlig, når man gør det på en elektronisk håndbremse? Det vi skal finde ud af. Hvis den ikke blokerer baghjulene, bliver jeg rigtig ked af det. I kører 80 km/t, og nu sker det. Er livet blevet kedeligere? Utrolig afslappende. Livet må jo gå videre, og det kan være, at man kan lære at leve med det. Det er totalt slut med håndbremsevendinger. Og til dem, der overhovedet ikke kan se relevansen i den her test, eller bruge den til noget som helst, så giver jeg lige nogle informationer til jer omkring den elektroniske håndbremse, som jeg er sikker på, I kan bruge til noget. For det er sådan lidt mere factual. Det er ikke så meget omkring ens humør i forhold til, om den er sjov, eller om ens liv er kedeligt. Her kommer lige 5 ting, hvordan det egentlig virker med den her elektroniske parkeringsbremse. Nummer 1. Du aktiverer parkeringsbremsen ved at trykke opad, altså hive opad der, hvor der står P. Nummer 2. Du trykker nedad for at deaktivere håndbremsen. Nummer 3. Parkeringsbremsen bliver automatisk slået til, når du slukker bilen. Det vil sige, sætter du bilen og glemmer at putte den på, så klarer den det for dig. Nummer 4. Husk, at det ikke er alle Ford-modeller, der har det. Nummer 5. Ja, okay. Det gør dit liv en lille smule lettere. Så det var ugens top tip fra Danmarks største single brand Ford-forhandler. Så gå ned og læs på det her link. Tryk på det, læs mere. Så kommer du ind på vores side, og så kan du læse alt om den nye Ford Focus og bestille en prøvekørsel. Fordi når du først har prøvet den nye Ford Focus, så kommer du aldrig ud af den igen. Rigtig god dag, og tak fordi I så med.